I de her dage, når studenterne springer ud, ville hun reelt set have fået huen på. Det er hvert år meget hårdt. Jeg tænker på, jamen, hun ville kunne have nået at få drømmen opfyldt og blive dyrlæge, forhåbentlig. Min datter Kira Maria, hun blev 14 år gammel. Hun er født med sygdommen cystisk fibrose, som er en uhelbredelig stofskiftesygdom. Problemet med Kira var, at hendes lunger de faktisk var ødelagte fra dag 1, da hun havde rigtig mange infektioner. Hun håbede og ønskede, at hun en skøn dag ville kunne komme til at leve et liv som både du og jeg, uden at skulle føle, at man trak vejret gennem sugerør med en klemme for næsen. Det, der kunne have reddet Kiras liv, det var, at hun havde fået nogle nye lunger i tide. Lægerne indså, da Kira var omkring 12 år gammel, at det var på tide nu, at vi skulle lave en udredning, og hun skulle have nogle nye lunger. Det var et meget stort chok for Kira. Selvom hun vidste, at muligheden var til stede, så er det jo nok noget, som man som alle andre skubber fra sig. Kira var overbevisningen, at det var et andet menneske, der døde for, at Kira kunne leve videre. Den dialog, den havde vi igennem et meget langt stykke tid, og Kira indså til sidst, at vedkommende, der afgav organerne, døde. Så hun indvilligede og sagde, ja tak, jeg vil gerne have nogle nye lunger. 2 år senere, så var det i allerhøjeste grad en nødvendighed, som Kira desværre aldrig nogensinde nåede at opleve. For der var ikke organer nok. At være ventende på et organ, som er nøglen til resten af livet, det kan man ikke beskrive i ord. Man skal være stærk, og man skal give det menneske, der går allermest bange, mod og forhåbning. Fordi når man er derude, at man skal have et nyt organ, så er det altså ham med lægen, der puster ind i nakken, og det gør han hele tiden. Der var så meget godt, at hun skulle leve videre for. Så det var alt for tidligt, at hun måtte væk. Og aldrig nåede at realisere de drømme, som hun havde. Og det er jo ikke bare hende, der er jo tusindvis af andre, der hvert år ikke når at leve. Fordi at de ikke får det gerne tid. Hvis det var, hun ikke selv nåede at få organer i tide, så havde hun forhørt sig hos personalet på den afdeling, hvor hun lå, hvilke organer man eventuelt kunne bruge for hende. Og Kiras organer var så medtaget af så meget medicin igennem så mange år, så det eneste, man kunne have brugt, det var hornhænderne. Og Kira sagde så, jamen hvis det er det, I godt kan bruge for mig, så må I gerne tage dem, fordi så er der om ikke andet et menneske, der får et lykkeligt liv med nogle nye øjne. Ved at tage stilling til at være donor eller ej, det er en helt enkel proces, for vi er det alle sammen, indtil vi har sagt det modsatte. Så vil problematikken være meget langt mindre, og så vil vi nok være på højde med de andre lande, som udfører langt flere organdonationer, end vi gør herhjemme. Alene det år, som Kira døde, der var der 6 på venteliste, ud over Kira, som jeg alle sammen kendte, døde.